Goddag børn! Dagens emne er FN. Og jeg vil først lave en lille brainstorm om det. Hvad ved I børn om FN? Ja, Harald, hvad har du at sige? Det blev grundlagt efter 2. verdenskrig. Du har fuldkommen ret. Ved du så, hvad rådet der før verdenskrigen det hed? Sikkerhedsrådet. Nej. Hvad siger han? Hvad hed det? Folkeforbundet. Du har helt ret. Og det er også sådan, at det kun holdt i 26 år, inden at der brød en anden krig ud, selvom deres store formål var at holde verdensfred. Alle lortebrød. Andre? Og deres generalsekretær hedder Bang Min-krung, og han er fra Sydkorea. Og det har han været siden 2007. Du har ret, og han er deres generalsekretær, nemlig han er det, man betegner som lederen af FN. Ja, kan I så fortælle mig, hvilket år FN blev grundlagt? Ja, det er i 1946, efter 2. verdenskrig. Du har fuldkommen ret. Ja, ved I så, hvad FN's primære formål er? Ja. Ja, det er at opholde og skabe fred i verden, så 8 personer og sådan noget ikke rigtig kan komme til i vores verden. Du har fuldkommen ret. Og de kæmper også meget for menneskerettigheder. De slår meget hårdt ned på lande, der ikke overholder menneskerettighedernes krav. Har du noget at tilføje, Uffe? Ja, og hvis landene ikke overholder de der rettigheder, så kan FN vælge at nedfryse deres økonomi, eller de kan vælge at bruge militær magt mod landet. Ja, er der nogen, der kan svare mig på, hvor mange lande vi har med i FN? Elias? 194. Ja, godt svaret. Ved I så, kender I sådan nogle lande, der ikke er med? Der er igen Elias. Nordkorea. Hvorfor er et land som Nordkorea ikke med, for eksempel? Fordi de er diktatur. Ja. Ja, og grunden til, at et land som Nordkorea for eksempel ikke er med, det er fordi, at FN de kæmper meget for rettigheder rundt omkring i verden, og hvis der så kommer et land ind som Nordkorea, som ikke overstemmer de her, eller stemmer overens med de her rettigheder her, så vil de stå som et dårligt eksempel inde i FN. Ja, nu skal vi snakke lidt om de enkelte organer, det her FN det er opbygget af, så jeg vil starte med at spørge, kender I nogle af de her organer? Ja, De har jo FN's Sikkerhedsråd, som består af 5 permanente lande, og så er der så 10 lande, som hele tiden bliver udskiftet hver andet år. Og det er sådan, at der er i hver verdensdel, så har man et bestemt antal medlemmer med. Så Afrika de har for eksempel 3 repræsentanter med altid, og Asien har 2, og Europa har også 2. Ja, men du er fuldkommen ret. Andre organer? Ja? Den internationale domstol. Ja, hvad går det ud på? Kan du forklare mig lidt? De er med til at bestemme, hvis nu der er en konflikt et eller andet sted, hvordan de skal løse den. For eksempel ved muren med Palæstina og Israel. Så bestemte de, at det var en ulovlig mur at sætte op, så den skulle rives ned. Godt eksempel, du kommer med der. Flot. Er der andre? Ja, vi har også den Forenede Nationer Generalforsamling. Det er et af de 5 hovedorganer i FN-systemet, og det eneste organ, hvor alle mellemlande er repræsenteret. Ja. Og generalforsamlingen har mange opgaver, blandt andet at godkende FN-projekt. Ja, er der andre organer, vi kender til? Ja? Det økonomiske og sociale råd. Ja, og hvad har de til opgaver at gøre? Jamen det er at, sådan, for eksempel at ligesom beskytte landene fra sådan, for eksempel narkotika og kvinders rettigheder og alt sådan noget. Altså, det, er sådan, det går de meget inden for. Og sådan generelt bare den økonomiske udvikling. Ja. Kender I så det sidste organ? Nej, ingen? Okay, jamen så kan jeg så fortælle jer, at det sidste organ, det hedder sekretariatet. Og det består sådan primært af embedsmænd. Derudover så har vi det, man kalder en generalsekretær, som styrer sekretariatet. Og så har vi en vice-generalsekretær. Og de to, de styrer så alt det, der sker derinde. Og deres primære opgave, det er at hjælpe til ude i alle de andre organer. Okay, så vil jeg gerne spørge herude i klassen, er der nogen, der kender til nogle organisationer, som FN har under sig? Ja, Elias. UNESCO. Ja, hvad står de for? Det er det. Det er en organisation for uddannelse, kultur og kommunikation og videnskab. Ja, og det ligger også i navnet UNESCO. Der er du ret i. Ja. Andre? WHO, som står for World Health Organization. Og det blev oprettet den 7. april 1948, og det de går ind for, det er sundhed i verden. Ja, fuldkommen ret ud. Andre?
Ja, Mustafa. Har du ikke nok? Jeg skulle desværre ikke noget. Ingen? Hvad med dig? UNICEF. UNICEF, ja. Ja. Også meget kendt. Hvad står de for? Jamen altså, de står for eksempel at hjælpe børn. Altså for eksempel bare hjælpe børn i for eksempel Syrien nu, lige nu, hvor der sådan er borgerkrig på en måde. Og der er mange børn, der er i undertrykkelse. Du har ret, og så kender vi alle sammen til de der UNICEF-lejre der, hvor de udsultede børn kommer hen og så får de Ja, mad og nemlig. alt det der. Det bliver altså sagt, det er okay. Super. Hvad har de gjort af gode ting? Jamen, altså, de har jo gjort verden til et bedre sted at være. Altså, menneskerettighederne er blevet bedre, og de har prøvet at fjerne alle de steder, hvor der har været undertrykkelse og sådan. For eksempel nede i Syrien, hvor det var, at FN sendte styrker ned for at henrette Gaddafi. Ja, har du noget tilføje? Nej. Nej. Ja. Det dårlige ved at de der store lande, at de bare kan lægge veto. Så for eksempel hvis der er et land, som FN vil fryse økonomisk, men hvis nu USA får meget olie fra det land, så kan de bare lægge veto. Men også ved det der, altså for eksempel USA går de bare går udenom FN, for eksempel ved den der Iran-krig der. Hvad kan det? Iran. Ja, nu har jeg som historielærer lige givet jer fri. Gild mig Felix. Time. I hvad? Biologi? Nej, altså næste fysiktime. Nå. Heller i biologi skal vi også lave et eller andet, fordi... Slap af, jeg ramte dig. Du ramte den lige op i, mand. Lige op i røvgaf. Nej, nu skulle der på siden af. Ja. Fuck, vi gjorde det der. Det var lige i Luk døren. røvgaf. Anton, luk døren. Anton. Hvorfor, Anton? Ja. Hallo, ved du hvad? Tror jeg ikke. Hallo, i biologi skal vi også lave noget andet. Ej, Anton. As for me. Yeah. Den stinker. Come on. Anton. Ej, Anton, tag sammen. Come on. Anton, du falder ind med væggen. Hvad fanden sker der for det? I biologi skal vi hallo, i biologi skal vi også lave noget andet, fordi at i morgen der tager hun noget af vores fritid. I believe. I skal i gang med filmbevægelse. Ja, vi har det. Hallo, vi skal snakke om, behøves vi det der med UNICEF og sådan noget? Jamen, det bliver vi nødt til. Holder menneskerettighedernes krav. Uffe, har du noget at tilføje? Du har ikke sagt så meget. Din laba. Ej, Anton, for helvede. Vi kan klippe det. Okay. Fortæl. Nej, Kropsvismad. han rækker hånden op og så. Ja, er der andre organer, som vi kender? Start forfra. Nej, vi kan bare klippe. Vi kan klippe det. Der er et rødt 20 sekunder, det gider jeg ikke. Jeg arbejder ikke.